Jeg har netop nu modtaget et brev, Det er også en fejl. hvor der står, det er fra en seer, der står, jeg gør alting forkert, hvad skal jeg gøre? Kærlig hilsen, Matt Asta. Jeg vil gerne knæppe din kone. Ja, det virker dumt. Det er ked af. Ja. Men det er vel også en fejl? Altså, jeg vil sige, det er ikke noget, der virker umiddelbart, men måske kan man så sige, at din høje fejlprocent, det kan man så skyldes, at du ikke spørger folk. Jo. Så sandt som jeg hedder James Krab, har jeg altid fejlet. Hvad har du levet af så? Fordi jeg har noget vand, det er det eneste, jeg har jo. Hvad har du levet af? Jeg har fundet nogle osterrejer. Det er også en fejl. Det er en fejl. Det er en Det har fejl. det været. Det har det været. Der var en fejl. Jeg tror, vi siger tak til dig, for det har jeg ikke lyst til. Det er muligt, du vil knippe lægens bord. Jeg vil gerne knæppe din kone. Nej. Jo. Nej. Jo. Jeg hedder James Krab. Så er det en fejl. Nej. Her er 200 meter op til stolen. Det er noget, jeg har målt. Det er også en fejl. Ja, det virker dumt. Det er ked af. Ja.